Hej og velkommen til det periodiske system. Det periodiske system bliver blandt andet inddelt i grupper og perioder. Grupperne er de øverste, der står vandret, de øverste tal fra 1 til 18, og perioderne er de tal, der står helt ude til venstre lodret fra 1 til 7. Grupperne bliver inddelt i antal elektroner i yderste skal, mens perioderne bliver inddelt i antallet af elektronskaller, grundstofferne har. Hvert atom har et nummer. Atomnummer bliver givet ud fra, hvor mange protoner atomet har. Alle atomerne har et bogstav, og det er givet ud efter deres navn. Men som I kan se, er der nogle af atomerne, der har 2 bogstaver, og det er altså fordi, at 2 atomer godt kan starte eller have samme startbogstav, og så bliver man nødt til at tage nummer 2 bogstav i et af atomernes navn. Udover inddelingen af grupper og perioder, bliver atomerne også inddelt i, om de er halvmetaller, ikkemetaller eller metaller. Under grundstoffets forkortelse står grundstoffets navn, og under navnet så står der vægten i unit. 1 unit er det samme som 1,7 gange 10 i minus 24 gram, eller mere præcist 1,66053886 gange 10 i minus 24. Grundstofferne bliver inddelt i hovedgrupper og undergrupper. Hovedgrupperne er i gruppe 1 til 2 og fra 13 til 18. Undergrupperne er fra gruppe 3 til 12. Oktetreglen, også kaldet ædelgasreglen, er betegnelsen på den observation, at kemiske grundstoffer stræber efter at ligne de forskellige ædelgasser. Det vil sige, at alle de kemiske grundstoffer med 4 eller færre elektroner i den yderste skal vil stræbe efter at ligne helium, som har 2 elektroner i den yderste skal. For at komme ned på 2 elektroner i den yderste skal, skal de afgive deres elektroner til et kemisk grundstof, som gerne vil have 8 elektroner, da de prøver at ligne ædelgasserne i gruppe 18. Grunden til, at de kemiske grundstoffer stræber efter at ligne ædelgasserne, er for at opnå stabilitet. Stabilitet menes med, at grundstofferne på det tidspunkt hverken kan eller vil give elektroner væk. Natrium, som er i første hovedgruppe og derfor har en elektron i overskud i yderste skal, reagerer derfor helst med grundstoffer fra 7. hovedgruppe, da de altså gerne vil have fat i en elektron mere. For at det her med oktetreglen, de gerne vil have 8 elektroner i yderste skal. Og ved at reagere med grundstoffer fra 7. gruppe opnår natrium stabilitet. Ved en reaktion mellem natrium og klor vil begge parter opnå stabilitet, fordi natrium har en elektron i overskud, og klor mangler en elektron i yderste skal. Metaller er fra gruppe 3 til 12, og der indgår blandt andet lantanider, aktinider og overgangsmetaller. Lantanider består af 15 grundstoffer, som inddeles med nummer 57 til 71, og det er alle metaller. Aktinider har 2 numre fra 89 til 103, og de er alle radioaktive og udsender derfor radioaktiv stråling. Overgangsmetaller er en række elementer, der under ændring af det indre lag af elektroner ændres fra en stabil gruppe af 8 til en af 18, eller fra 18 til 32.